cykeltyv. Og jeg undskyld min opførsel i chili til længden. Men fy for helvede, hvor var den stærk. Ja, det var ikke. Jeg smagte den bagefter. Det var lidt kras, men ikke så stærk som Ghost selvfølgelig. Nej, Men selvfølgelig. nu er vi udenfor, vi vil gerne vise jer nogle skill eller Tricks med fodbolden. Det viser begge to de skills, som er vores yndlingsskills. Og som hvis vi får chancen i en kamp, kan finde på at bruge det. Så nu, det vil vi vise nu. Det er i gang. Der, det er en, jeg kalder 360, hvor man kommer sådan her. Og så sådan her. Hvis nu at bolden ligger der, modstanderen kommer der, så kan man lige 360. Så er der. Jeg er ved at øve mig i den, men så er der jorden rundt, den kan man ikke bruge som et skill i en kamp, eller det skal være hurtigt. Hvis jeg bare lige kan finde noget på det. Det er øve mig. Fandens lortebold. Så. Pis. Mit skill kalder jeg for hop og træk med. Gå ud på. Hop op i luft. Sådan her. Mens du lader, så du går til den ene side, eller til siden der. Så lander du. Bolden til den side her. Trækker med den. Meget enkelt. Så ja. Nu vil vi lave lidt fodbold. Nu vil vi se, hvor mange gange vi kan holde den op i luften. Hvis Christian kommer her. Prøv lige 2 sekunder. Jeg skal lige lidt. Kan ikke så langt her, men det prøver det. Ja, den kommer også vidt nu. Så. Nu er vi jo hovednikker. Bryst. Spil lidt mere fodbold. Så på video. Vinder. Eller sand modstøtter. Ikke en halvfald vinder dum. Nu skal jeg lige vise her. Hvis nu jeg ser modstanderen, og jeg kender hvilket ben han har. Jeg ved ikke rigtigt, at han er højrebenet. Så i stedet for at gå til den side, hvor han hurtigt kommer over til, så går den her side på mit højre. Og vi skal så gøre i øjnene, fordi mit højre ben det her. Den skal rent faktisk gå sin højre vej om. Fordi så står jeg med mit venstre ben. Hvis man så snart, hvis du slår den ud, lige med ben, og så videre. Amen. Glatte sko. Så. Så regner med alt for i dag. Vi ses. Og se jer. Og husk, subscribe og like. Det vil være fantastisk. Ses. Ha' det. Se jer.